Thomsen Roskilde. Med nummer 4, Victor Rasmussen Køge. Med nummer 33, Nikolaj Holmgaard Køge. Med nummer 03, Tobias Mølbak Køge. Med nummer 033, Malte Jensen Køge. Med nummer 37, Mads Berg København. Og med nummer 05, Bertram Larsen Kalamborg. Så gik starten her til A-finalen. Bedste drenge 12 år. Lige nu er det Birk Thomsen. Det er Birk Thomsen, der tager føringen her. Det er Birk Thomsen. Det er stadigvæk Birk. Det er ikke Birk, det er Nikolaj Holmgaard. Det er Tobias Mølbak. Det er Nikolaj Christensen på 3. og 4. pladsen. Det er stadigvæk Birk Thomsen. Det er Birk Thomsen fra Nikolaj Holmgaard, så er det Tobias Mølbak. Så var det Mads Berg, det er Nikolaj Christensen. Nikolaj Christensen går tilbage nu her. Det er Birk Thomsen, der tager den her, den bjørn. Boom, her er det lidt til målfoto der.